Min fascination for dig, Erik, er lige så stor som din kamp for den personlige frihed. Din vilje for at nedbryde klassekamp og ikke mindst kampen for den frie tanke og humor. Jeg kan altid genkende mig selv i dine historier og føler altid, vi er noget til fælles. Gang på gang forstår jeg dine budskaber og ser derfor meget frem til din næste film. Frihed på prøve. I filmen ser man blandt andet vold. Hvad ved jeg? Vi ved om, hvornår du tager dig sammen og pisser hjem til København igen, din narrøv. Spænding. Alle familier har nogle hemmeligheder. Og ikke mindst damer, så der er rigtig gode grunde til at glæde sig til den nye film Frihed på prøve. Hej Clausen, jeg hedder Daniel Jørgensen, jeg er 23 år, og det her det er mit bidrag til, hvorfor jeg skal vinde den her konkurrence. Jeg vil starte med at sige, at det er kliché, men jeg vil stadigvæk starte med at sige, at jeg er en kæmpe fan af dig og har været det i rigtig mange år. Jeg samler på alt, lige fra film til bøger som er i regionen, til plakater, blandt andet her, der er så meget mere, til for eksempel flere plakater, stillbilleder, presseomtaler osv. Jeg har endda også fået fat i et manuskript fra Arnold Junior, rent faktisk, og det er jo på en måde dig fra Midt om natten, så det er jeg også rigtig glad for. Udover det, så synes jeg, at din film om klassekamp, og de andre ikke må lege med, de er så fantastiske gode. Også fordi jeg synes, at du netop du bryder grænsen på en eller anden måde, og du formår at være, med respekt, men en klovn, men samtidig også mere originalt, end det, der blev lavet i Hollywood for eksempel. Jeg er sådan en stor fan, at jeg rent faktisk også har søgt en praktikplads hos dig sidste år i forbindelse med min uddannelse. Her der fik jeg så et svar fra dig, desværre et afslag, fordi I allerede var i gang med optagelserne nu til Frihed på prøve. Så den her, som jeg glæder mig sindssygt meget til at se. Men der står, at du håber, at jeg finder på noget, og det gør jeg så hermed. Så jeg håber, at den her video den vil være med til i hvert fald at give i hvert fald din største fan det ønske, at jeg kan møde dig. Udover det, så har jeg også været ude og gøre lidt reklame for de nye film selvfølgelig, så prøv at se med her. Men selvfølgelig så håber jeg, at jeg vinder virkelig den her konkurrence, fordi jeg inderst inde virkelig gerne vil møde dig, Erik. Jeg vil fandme gerne møde dig. Jeg synes, du er genial hele vejen igennem. Det er helt vildt. Jeg griner altid af dig. Altså, det er dine replikker. Bare helt dig. Jeg synes, du er total humor, men alligevel genial hele vejen igennem. Fordi et møde med dig, det vil være fantastisk, for jeg har faktisk kun mødt dig sådan her. Og det er sgu ikke helt i orden. Det var så mit bud på konkurrencen, og jeg kunne ikke andet end krydse fingre på mig selv, og så håbe på, at vi ses på søndag.